Velkommen til VivinCoaching.dk. Jeg hedder Farhan Nizam Samadi, og jeg er uddannet life coach. Jeg mener, at den vigtigste ressource i vores liv er os selv. Det er vores ansvar at tage styring, så livet bevæger sig i den retning, som vi inderst inde ønsker. Jeg kan tilbyde dig en ekstraordinær og nærværende coaching, som vil gøre et forskel i dit liv. Jeg kan hjælpe dig med at øge dine muligheder i livet, føle mere glæde og selvtillid, se dine styrker og tro mere på dig selv. På gensyn.